Det her gør ikke ondt, Æsel. Det gør det aldrig. Au! Sådan! Tror du nu, den sidder ordentligt fast, Æsel? Det er lige meget. Jeg taber den nok alligevel igen. Goddag, tigerdyr. Jeg har vist mistet min hale igen. Hvis du finder den, må du gerne give mig den. Jeg skal nok finde det til dig. HHFN! Oh,
Du har fundet min hale. Mange tak, tigerdyr. Lad os så se, hvor mange honningkrukker du har fået samlet indtil nu på dette niveau. Det må jeg sige, tigerdyr, ypperligt. Du har samlet nok honningkrukker til at hjælpe Plys med hans fest. Lad os gå videre til næste niveau. Oink, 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 oink.